Velkommen til Carlas Køkken. Det her det er din indførelsesrampe ind i at lære at spise intuitivt igen. Lytte til din egen sult. Mærk efter, hvad har jeg i virkeligheden brug for? Hvad er det, min krop hungrer efter? Fordi hvis du ligesom jeg har brugt en masse år på at være på slankekur og følge en masse regler og faktisk bare altid overhøre den der stemme, som har fortalt dig, at i dag havde den brug for det ene, det andet og det tredje, fordi du bare skulle følge en eller anden kur, så er det her altså en måde, hvorpå du kan komme tilbage til at spise normalt igen. Og normalt, det er jo mange ting, men her er i hvert fald mit bud. Og jeg har simpelthen lavet den her madplan sammen med en rigtig, rigtig sød pige, der hedder Maria Lottes, som er madskribent, og så er hun uddannet i ernæring og sundhed. Så hun har altså hjulpet mig med at sætte hele den her madplan op. Alle opskrifterne, taget de her flotte billeder. Hun er meget bedre til det end mig. Jeg har bare været med til at vælge ud, hvad det var, jeg synes, vi skulle lave for nogle retter. Og så har hun simpelthen hjulpet med at regne ud, hvor meget energi der er i de forskellige retter, sådan at du helt trygt kan læne dig tilbage og spise de her alle måltider på en dag, tre måltider på en dag, plus mellemmåltider, uden at være bange for at tage på. Energiniveauet er udregnet efter mig. Jeg er 1,72 høj og vejer 68 kilo og bevæger mig moderat. Og det, alt det der med bevægelse, det kommer jeg også ind på. Hver dag er der ligesom beskrevet, at det her kan du spise, det her kan du gøre om morgenen. Hvis du heller kan lide at træne om aftenen, kan du også gøre det der. Men jeg giver ligesom inspiration, skriver en lille forklaring til hver dag, hvordan du i dag kan være mere intuitiv, mere mærke efter, hvad har jeg egentlig brug for. Så der kommer til at være guidance på hver dag, og en gang om ugen kommer der sådan en video, som jeg også laver her, som ligesom guider dig ind i den kommende uge, og hvad er det, vi skal have fokus på nu. Fordi det, der er hele ideen med den her madplan, det er, at jeg har brugt så mange år på at være på slankekur, at jeg til sidst fuldstændig havde glemt, hvad er normalt. Altså, jeg troede nærmest, at det var direkte usundt at spise kartofler, rugbrødsmadder, kæmpe no-go. Det er det jo ikke. Altså, man skal bare ikke spise fire rugbrødsmadder på en dag, altså, men alt med måde. Og det er lidt det, som den her plan den skal være med til at hjælpe dig til at indse, at jeg kan godt spise normal mad uden at tage på, og jeg kan godt leve et normalt liv, spise fredagsslik en gang imellem, uden at jeg lige pludselig bare vejer 100 kilo. Så det her er en måde, hvorpå at vi finder ro i tankerne, lærer at spise normalt igen, og bliv glad for os selv, uden at vi behøver hele tiden at kun at kunne leve højt på, at sådan, yes, i dag fik jeg ikke, der spiste jeg næsten ikke noget, eller jeg skippede morgenmaden, fordi jeg spiste for meget i går. Vi skal ud af den der tankegang, og så ligesom bare mærke efter, hvad har jeg lyst til. Og det kan jo godt være, at man har en morgen, hvor at man seriøst bare ikke har lyst til morgenmad. Så fint, så skip den, og så kan det være, at du bliver sulten senere på aftenen, og så spiser du noget morgenmadsagtigt der. Det er også helt fint. Den her plan er ligesom bare en inspiration. Jeg vil selvfølgelig anbefale, at du i de her 4 uger giver det et shot og følger de her portionsanretninger, som vi har lagt op til, som er udregnet ja, ud fra min krop og ud fra et moderat motionsniveau. Det kan jo godt være, at hvis du er elitegymnast eller et eller andet, så skal du spise lidt mere. Og hvis du slet ikke rører dig, så kan det være, at du skal skippe et par mellemmåltiderne for eksempel. Det er helt op til dig, hvordan du vil gøre det, men mit forslag er bare, at nu tager vi de her 4 uger sammen. Jeg følger også med og gør det selv, fordi at, det er altid sundt at lige touch down og lige få noget ordentligt mad. Nu har det været sommerferie, og man har hele tiden været ude at spise og ude at rejse, og så bare komme ind i en god rutine igen. Det første, jeg vil anbefale dig, det er faktisk, at du bruger de her dage op til næste mandag til at skrive ned, hvad er det, jeg spiser, og hvad er mine tanker omkring mine måltider, fordi det var i hvert fald det, der gjorde det helt store afgørende skridt for mig, da jeg satte mig for, at nu gider jeg ikke at have, at mad skal fylde så meget i mine tanker, og jeg vil faktisk bare gerne lære at spise helt normalt. Det var faktisk, at jeg gjorde det her, fordi jeg fandt ud af, at jeg næsten altid havde dårlig samvittighed, når jeg havde spist noget. Og især i mellemmåltiderne, der var jeg bare sådan, nej, det må man jo slet ikke, man skal jo kun spise 3 måltider om dagen, jeg får for meget. Så spiste jeg det sådan helt vildt stressagtigt. Så en god idé, det er helt klart, lige bruge noget tid på de her dage, lige få bevidstgjort dit mønster. Hvad er det egentlig, der går galt for mig? Hvorfor er det, at jeg ikke bare spiser normalt? Hvorfor er det, jeg overspiser en gang imellem, eller ikke spiser nogen dage? Hvilke følelser er der koblet op på mit mønster? Fordi når vi så går i gang med madplanen, så er det det, du har fokus på at ændre. Så ved du lige præcis, hvad det er for nogle ting, du skal slå ned på, så du ikke gentager dit mønster. Og i virkeligheden tror jeg jo på, at når vi
ikke stresser omkring at skulle tabe os, eller ikke stresser omkring vores krop, så er det i virkeligheden, at kroppen helt naturligt giver slip på alt det, den ikke har brug for. Den behøver ikke holde fast på noget, fordi den er i panik og tror, shit, nu er der hungersnød, nu skal jeg bare eddermame ikke løbe tør. Så er det, at man taber sig helt naturligt, når sin idealvægt. Det er lige præcis også det, der er mening med Carlas køkken, det er at finde ro i dig selv, forkæl dig selv, nyd din mad, lær virkelig at nyde den uden dårlig samvittighed, og nå din idealvægt på en rigtig naturlig og god måde. Velkommen til Carlas køkken. Jeg glæder mig til at følge din proces, og husk, at vi jo hver mandag også kan tale om de her ting, hvis du har nogle spørgsmål. Så vi tales ved, og held og lykke med det hele. Ha' det godt.